den her sang, den er tilegnet alle sindslidende, boligløse, gamle kællinger, og hvem der ellers bliver dårligt mishandlet af dette samfund. Jeg ved godt, det ikke hjælper noget, men det er svært at lade være at synge alligevel. Den lyder sådan her. Så de ser en dyd af stemmer. Den der G-streng, den er farlig. Er ikke rigtig fra den? Jørgen, så står som sædvanlig og griner af mig. Gør jeg ikke, Larsen. Rolig. Jeg backer dig op. En bællerede halsmennesker. Det her, Jørgensen. Hvad er det nu for en sang, jeg har glemt det? Er det den der? Jeg kom til verden på fantasi. Min far var tosset, min mor var normal. Men da de kørte ham væk, sagde mor til mig: hvad gør vi nu, lille du? Jeg gik i skole i mange år, og på fabrik bossen mig ud. Hvad gør man så, lille du? Og tiden gik, og jeg gik med. Jeg fløj afsted, fra sted til sted, og gadens løse fugle, de fløjtede os sammen. Guns and Stone Rain. Men søndag gik jeg op til ministeren og sagde: du der, få lige fødderne ned og tage hatten af. Men kan du ikke se, at det hele er ved at gå fuldstændig agurk? Så hvad gør vi nu, din gamle skur? Men han grinte bare og sagde: nej, du kan da gå der en pokker i vej. Så det gør vi nu, lille du. Hvad vi gør.
Nocio. Non si prende. Oh, Dio. Che difficile.